Jamen, vi er lige gået ud, og det er fordi, der er en kvik ser af mine videoer, som har fået øje på min plante her. Han spørger, om det er en, om det er skarntyden, jeg har her. Skarntyden er jo giftig, så derfor så var han lige interesseret i, hvad det var, jeg havde stående her. Det her, det er en spansk køvl. Nu skal jeg se, om jeg kan komme til at stå i tørvejr. Det er en spansk køvl, den jeg har her. Og han spurgte samtidig, hvordan man finder ud af forskellen på den her spanske køvl og skarntyden. Køvl her, hvis man plukker den, så dufter den af lakrids. Det gør skarntyden bestemt ikke. Så det er en måde, man kan finde ud af det. Hvis man brækker et blad af og dufter til den, så vil den altså dufte kraftig af lakrids. Køvl er godt til rigtig mange ting. Vi bruger den blandt andet til, når vi koger kartofler og tager sådan en hel gren som den, vi har her, og hakker den ud i små stykker, og så putter ned i kartoffelvandet. Kartoflerne smager så godt bagefter. Nu vil jeg altså gå lidt i tørvejr her. Der er ingen grund til at stå og blive vortet så meget til. Men altså, det er svaret på spørgsmålet er, at det er altså køvl, vi har. Det er en spansk køvl, og den breder sig rigtig godt. Den fungerer godt, og det er en god plante. Rigtig god plante. Skarntyden der skal man altså lige være lidt forsigtig, for den er som sagt meget giftig. Og de ligner hinanden på en prik. Der er bare lige det der med duften. Duften af lakrids. Nu er det en skam, det sådan regner lidt, fordi jeg har jo over i under bøgen, vi kan godt lige gå derover, selvom solen ikke skinner. Men jeg har jo simpelthen lavet mig en hyggeplads herovre, under min blodbøg. Næsten tørvejr herinde. Men der kan jeg så ligge herinde under og filosofere lidt over de forskellige ting. Og jeg har opdaget noget på min blodbøg her, som jeg lige skal have undersøgt nærmere. Bom, bom. Der hænger sådan nogle hvide iltrotter der. Og den skal jeg lige have gjort et eller andet ved. Men det kan vi lige kigge på senere. Vi går videre til det næste. Det er jo ellers dejligt, bare kan sidde her, ikke? Forestil jer, solen skinner fra en skyfri himmel, og temperaturen ude på den anden side af træet her, den er 25-30 grader, så er der cirka 18 eller sådan noget herinde, ikke? Så det er til at holde ud. Men sådan det. Vi går videre til næste. Kan I huske blodbøgen? Den havde de her hvide totter på. Nu har jeg fundet ud af, hvad det var. Jeg har haft den under mikroskop derinde. Og det er uldlus, den er pakket ind i. Og dem skal vi i hvert fald ikke have til at brede sig i haven, så de skal væk. Jeg må have gang i min giftspray, og så lige få sprøjtet de blade, der er ramt af uldlus. Ja, sådan kan det gå. Nu tager jeg lige og sprøjter en gang her. Lige se, om vi ikke kan få den til som støver. Sådan der. Lige have stillet lidt på. Så kan I se lusene nu. De ligger og gemmer sig inde under det der uldlag. De kan bestemt ikke lide den gift her. Der er også på den anden side af bladet der. Der kan vi lige prøve det en gang til.
husene der. De ligger i det her beskyttende uldlag. Så. Men jeg skal lige ud og have sprøjtet de blade, hvor der er på derude, og så vi lige kommer af med det. Nu tager jeg lige her, også ved at jeg har chiliplanterne i nærheden af det her, hvor det blad ligger. Lige for at hælde kogende vand, bare for en sikkerhedsskyld hen over dem her, så ikke de går på mine chiliplanter. Men det er altså uldlus. Blodbøgen var ramt af. Så, sådan det. Vi må videre. Og nu når vi lige er i gang med det her med kogende vand, så kan jeg lige vise, hvordan vi kan slippe af med ukrudt, der kommer op mellem vores fliser. En kedel med kogende vand, og så bare sådan der. Alle organismer inde i bladet bliver dræbt lige på stedet. Så den plante der, den kører ikke længere. Og sådan kan man jo så gå og småvande alle de der små planter, som dukker op mellem fliserne. Og det er bare så effektivt. Græs, alt hvad der kommer op mellem fliserne, lige lidt kogende vand på. Her der har jeg jo så givet de her uldlus. Man får lige lidt ekstra her, sådan. Men det er i hvert fald en rigtig god måde at komme af med ukrudt på kogende vand. Og det skader ikke miljøet. Det slår selvfølgelig de her små byer, der nu måtte være i jorden, ihjel. Så derfor anbefaler jeg, at man kun lige bruger det til at fjerne ved fliserne. Nu regner det så her samtidig, så det er rigtig godt. Men det er i hvert fald en måde, hvor man lige kan slippe af med sit uønskede planter mellem fliserne. Konevand. Så lige en af mine tossede idéer igen. Nu vil jeg prøve at måle pH-værdien på regnvandet. Jeg prøver lige at se, om det har regnet nok til, at vi lige kan få lidt vand ned i. Det har regnet 10 mm, så vi tager og fylder op hernede. Sådan er der. Der kan lige være 10 mm. Så går vi ind og prøver at måle lidt på det. Det er jo sådan nogle af de der små tossede idéer, jeg får en gang imellem. Så har jeg lige tilfældigvis pH-testeren i min lomme. Og så lad os prøve at se, hvad den siger. Prøv at sætte den der ned. 8. Det var vildt. Det vil sige, at vandet i vandhænden er bedre. Det er på 7,3. Og her regnvandet, der har vi en pH på 8. Interessant. Jeps, så fik vi at teste det. Så har jeg lige læst omkring det her med helt rent regnvand har som regel en pH-værdi på 7. Altså neutralt. Men regnen kommer ned fra himlen, og på sin vej ned optager regndråberne en del af de partikler, der er i luften. Hvis man bor i storby, kan regnvandet optage en stor del svovlpartikler fra eksempelvis oliefyr og andet forurening. Men altså, nu bor jeg jo ude på landet. Og her der er min pH altså 8. Der står noget der, det er så havebassiner. pH-værdi. En havebassiner. Men jeg kan se en pH fra 7 til 8, det er normalt postevand, der kommer fra vandhænderne. Så det er nok ikke helt galt, men jeg synes en pH på 8,
Det er lidt... Og man kan se en pH mellem 10 og 14, den er dødelig for fisk. Så... Nå. Ikke mere rod med det. Jeg synes lige, det skulle med, nu vi havde prøvet at teste pH-værdien på regnvandet.